velkommen til Ungstyle TV. Jeg hedder Camilla. Vi står lige i øjeblikket foran Jazz House Copenhagen og venter på at komme ind og interviewe Morten Breum. Så lad os da gå ind og møde ham. Hvad er forventninger til den nye plade? Jamen altså, den nye plade, det er jo en kombination af, du ved, hans nye tracks og hvad han plejer at spille. Og nu er jeg selv DJ'er og spillet, siden jeg var en lille dreng. Og spiller også i Paris og så videre, så vi er lidt musiknørder alle sammen og sådan noget. Men Breum, han har altid haft en edge og sådan noget, og det der synes, der er fedt, det er, at sådan som jeg og Breum og sådan noget, vi startede jo helt tilbage fra gamle dage, hvor vi spillede R&B og sådan noget, og hiphop og så videre. Og det er det, jeg synes, der er lidt fedt, fordi at, ved, i gamle dage, der mixer man hurtigt, og i dag mange af de DJ's, der spiller og så videre. Det er bare lange mix og sådan noget, men vi er legedrenge og sådan noget, der skal ske noget og sådan noget, ikke? Og det er det samme med Breum, så jamen, altså, i aften bliver bumpen, fordi at i aften, altså, det er en proces, som man har kørt i lang tid i form af, at han udgav sin første album, han spillede første gang til Sensation, så det har hele tiden været en trap, der kørte op, ikke? Jeg vil sige, i aften, det er klimaks, du ved, fordi nu har han et navn. Han er et navn i Danmark, han er et navn i Skandinavien og sådan noget. Imens Morten Breum og alle de andre kendte mennesker fester videre hen på Jazz House, vil vi nu afslutte for Ungstyle TV. Og vi vil gerne takke Sony Music for endnu en gang at have givet os lov til at komme ind og interviewe de kendte mennesker. Mange tak for jer.